Niklas Jakobsen, der virkelig stemplede ind i den her sæson i går, sidder lige og justerer lidt på de her blue light briller. Vi talte. Jeg var faktisk, jeg spurgte ham til de her briller før, spurgte om jeg må se dem og hvad de gjorde. Han har haft lidt problemer med det ene øje, og så giver det ham noget ro i synet og ikke så irriteret et øje. Det var grunden til det. Han siger det fungerer rigtig godt. Jeg snakkede også med Lasse Bækkelund i går, og har også brugt det i en periode. Så det hjælper. Nu glæder jeg mig så til at se, fordi det er to spillere, der gjorde det rigtig godt i går. Top 12, ikke langt væk. De har svært ved at skrabe point sammen. De tidligere sæsoner, det har lidt sådan været en forventning, når man mødte Ole selvfølgelig her. Det er en god aflevering. Ja, det er også rigtig godt. Den er god! Det er rigtig, rigtig godt! Så lækker en redder. Edwin van der Sar med for lige lappen på den der. Kom ind. Fokus. En lille opspilfejl. Det er godt, det der. Så ser vi den her lofted pass to gange for Rabik. Er det godt lavet. Det er rigtig fint, det er kom igen. Til Sønderjysk og Rabik. Det er så koldt, hvordan han vender rundt første gang, når han kommer op og truer i feltet, og så tror han laver en vending mere og bare hakker den ind. Masser af tid. Det er koldt, og det vidner også om for den afstand der, at man tror på det. Du skal nok komme til chance, det ved du også godt. Og det vi skal lægge mærke til her er også, at Rabik lige laver et ball-roll, inden han afslutter. Og det gør altså, at han kommer ind i en rigtig gunstig skudvinkel og gør, at afslutningen bliver mere præcis. Og vi hørte altså også Fredberg være mere yder, end man ligesom plejer at høre fra nogle af de her hold i Niklas Jakobsen med alt det mentale sit. Bare tag det roligt, du har styr på det. Jeg ser, der kan godt opstå noget færdig nu. Rabik hopper lidt for lidt på det. Det er gode ting, og så er der udlignet. Sindssygt lød. Og det er rigtig godt her, at han bare modtager den med hullet, og så gør han ikke noget. Han venter lige og ser, hvad Rabik kan, hvordan han reagerer med sin defensiv. Og så hakker han bare ned. Er det lukløbens skud, August? Du skal nok komme til. Dings Bro er R1 og L1. Som, hvor du ligesom jogger lidt rundt med spilleren og kommer ind i nogle anderledes vinkler, som giver nogle andre pasningsmuligheder og tillader dig at spille i mindre rum. Så han gør det også her med Gulli og finder Neymar. Det skulle måske have været i det lange hjørne. Får du fat i den her, så går du hurtigt den anden vej. Prøv at have lidt samme opskrift. Og så går vi til pause. Altså 1-1 mellem Brøndby og Sønderjyske. Mellem Brøndby og Sønderjyske, repræsenteret ved Niklas Jakobsen og Rabik. Har gjort god figur indtil videre, Rabik. Men det er Niklas Jakobsen, der har sat sig på spillet og haft de fleste chancer. Ser måske lige en anelse for hurtigt her, Rabik. Giver bolden til Niklas. Og det er godt spillet, det der. Rigtig fint til Krulli! 2-1 til Niklas Jakobsen og Brøndby. Det er faktisk ret sindssygt, som Fredberg også siger. Den afslutning der. Så troede faktisk ikke, den ville gå ind. Klinet op af stolpen. Kom nu. Og det er rigtig godt, du får din. Han vælger så tålmodigt og købe sig lidt tid. Det er godt, det der. Ja, det er en god vending, mand. 3 til Brøndby og Niklas Jakobsen. 98% af FIFA-spillere vil bare have skudt første gang, han modtog den der med tæmningen, men det, han lige vender rundt der for den over til højben, det gør bare, at der næsten er 100% sikkerhed for at sætte den i kassen. Og så er det 3-1, og det er et tog, der ruller nu. Får den med sig i første omgang, bliver så taklet. Sidste en dag. Den fremover feltet nu. Og der bliver det altså et rigtig, rigtig fornuftigt udgangspunkt. Efter altså Sønderjyske kom foran 1-0, så ender Niklas Jakobsen med at vinde hjemmekampen 3-1. Det handler om at få scoret mål for Banti og Sønderjyske. Kampen er altså netop lige gået i gang, Sønderjyske på hjemmebane nu op imod Fredberg og Brøndby. Og det dur bare ikke, og det snakker også med Bækkelund om det i dag. Han sagde, at det var en fejldisponering af ham, men han havde faktisk planlagt at gå ud i et fuld pres fra starten af kampen. Men så på grund af, at han var bange for, lad os selvfølgelig høre, det der lige Fredberg! Den er alt. Og det er bare fra FIFA'en, så ABC det der. Det er så simpelt, men alligevel bare næsten umuligt at forsvare mod en hurtig bold ind, og så en skudfinte. En hurtig skudfinte ud i en rigtig vinkel, og så kan han bare klaske den ind. Til endnu en afslutning, R9. Det er Redder van der Sar. Smukt opspil, hvor han hele tiden holder Banti væk fra at få en mulighed til at erobre bolden. Ui. Sindssygt. Det gik stærkt. Lige pludselig, men der står altså 1-0 til Fredberg ved pausen. Samlet 4-1 til 1-0 til Fredberg og Brøndby ved pausen i den her anden kamp. Altså 4-1 samlet. En første halvleg, hvor Banti egentlig kom ganske fornuftigt fra start. Skulle lige igennem en controllerskift selvfølgelig, men kom frem til det chancer. Det er et fint højt pres. Men Fredberg bevarede roen hele vejen igennem.
Og der er nogle spillere, de skal bare sidde klistret helt op af den. Ja, det er rigtig, rigtig godt. Så er det 2-1. Mbappé. Forkert vinkel. Spørgsmålet er aldrig, om Gullit skal spille. Spørgsmålet er, hvem der skal spille ved siden af Gullit. Præcis. Og hvem skal score nu? Det er heller ikke heldigt, det her. Det er en smule uheldigt for Banzi. Fightermål, det der. Han holder på, Fredberg. Og det er simpelthen Neymar. Selvom han taber 2-0, Barnes, så synes jeg, han har gjort, hvad han kunne. Her i den her kamp. Ja, I hypede ham lidt inden kampen, også inden vi overhovedet gik i gang med udsendelsen. Så han har altså vokset lidt, så jeg synes, at det godt kan se nogle tendenser i hvert fald. Men det bliver altså en samlet stor sejr, samlet altså til Brøndby over SønderjyskE.